Vil du have endnu bedre resultater? Brug Pantene Balsam sammen med Pantene Shampoo. Formlen med provitamin B5 styrker håret i dybden, mens balsam beskytter mod daglig slitage. Sammen får et bedre resultat og smukkere hår. Pantene. Begynd med sundhed. Selvom jeg er alene, er jeg sjældent ensomhed. Her hvor alle mine minder fylder hvert et tomrum ud med lys og kærlighed. La, la, la. Ingen tvivl. Dette er det smukkeste Lene Siel-album til dato. Salte tårer, søde kys. På CD i butikkerne nu. Sort er altid smart. Men ikke med hvide mærker efter deodorant. Ny Rexona Intensive Stick tørrer hurtigt og sporløst på huden. Og hjælper dig med at undgå hvide mærker på tøjet. Ny Rexona Intensive Stick. Den skulle du prøve. Thomas. Hvad skal Thomas have? Hvor er det bare fedt, min kæreste, der virkelig forstår mig. Når jeg tænker på Claus, der har mig til at gå i rødt undertøj. Rødt undertøj, det er bare for porno. Er det så, truslerne til dem herovre, eller? Altså, hvilken størrelse bruger hun? Eller, undskyld, de er rimelig gode, eller store, eller de er ikke små. Det er medium, måske? En B-skål, altså. B-skål, ja. Hej, Thomas. Jeg har forresten en gave til dig. Ej, jeg har aldrig haft en kæreste, der forstår mig så godt, som du gør. Du kender mine ønsker, før jeg selv gør det. Det er bare en julegave. Det er mobiltelefon, ikke? Du er en skat. Hvis du ønsker dig en mobiltelefon, så sig det. Ellers får du ikke nogen. Er skiferien et af årets højdepunkter? Så varm op med TV2 Skimarked på internettet og Tekst.tv. Vi dækker de fleste skisportssteder i Europa, så du ved, hvornår og hvor meget det er sneet. Thomas Urskov giver gode råd om skiløb, og de store rejsebyråer giver gode tilbud på rejser. På tv2.dk og Tekst.tv side 500. Rigtig god tur. Hvor lang tid ville det tage at få fat på noget ulovligt fyrværkeri? Kvarter. Ja, vi fik sådan en stor en her. Og så den her. Drengene kommer tilbage med disse kanonslag, der sagtens kan slå et menneske ihjel. Og bagmændene, de tjener millioner på at indsmugle og sælge ulovligt fyrværkeri. Station 2, onsdag 21.05.